Hej! I dag der vil jeg fortælle lidt om, hvad NetAlias er, og hvordan man anvender det ind i Capture. NetAlias er en måde til at forbinde flere områder ind i sin schematics. Det er for eksempel, hvis du har to forskellige net, så kan man anvende NetAlias til at forbinde de to net. For at åbne brugergrænsefladen kan man trykke ind på sit tastatur, og her vil brugergrænsefladen åbne. Man kan også anvende toolbaren i højre side og tryk på det lille symbol, hvor der står ABC. Inden under brugergrænsefladen har man mulighed om at sætte farven på teksten. Derudover så kan man ændre fonten, det vil sige teksttypen og størrelsen, og om det skal være bold. Nu vælger jeg en tilfældig skrifttype og størrelse og trykker OK. I vil nu få informationer om, hvad det er for en fond, I har valgt. Man kan også ændre fonden, så det bliver den default fond ved at bruge knappen, der hedder Use Default. Den vil nu ændre det tilbage til den standard fond, der bliver anvendt. Derudover skal man angive navnet til sit net, og i mit tilfælde kalder jeg det bare for net. Rotationen starter på 0 grader, men man kan også ændre den, så den starter på en anden vinkel. Jeg kan eventuelt vælge 180 grader, og jeg vil se, at den er roteret til den modsatte vej. Dog kan jeg rotere ved at trykke R, og så kan jeg placere den. Den skal placeres på en wire eller på en pin. Man kan se det grønne område, hvis jeg zoomer lidt ind, så kan man se, at den kan ikke placeres herude, fordi den ikke har nogen forbindelse så vises det, at den nederste linje bliver grøn, når den rører ved en wire. Det betyder, at den er forbundet til wiren, hvis jeg placerer den her. Hvis jeg placerer den ovenover over wiren, så er den ikke forbundet, og hvis jeg trykker, som I kan se nu, så sker der ingenting. Så derfor skal den forbindes til en wire. Man kan herefter klik og trykke End Mode, eller trykke Escape på sit tastatur. Så nu har den her wire fået navnet net. Hvis jeg gerne vil forbinde det her net, der er i højre side, sammen med nettet, der er i venstre side, jamen så kan jeg indsætte et net. Så på nuværende tidspunkt har den her wire forbindelse til den her wire. Det vil sige, at det er det samme, som der er en wire forbundet fysisk på den her måde. Hvis man holder musen over wiren, så kan man se, at navnet på den er net, og det samme med den her over. Hvis jeg har kaldt det er noget andet end net i den ene side eller den anden side, så vil de ikke være forbundet elektrisk. Så på den måde bruger man net og lige ind i Capture. Tak fordi I så med.